sejeste hiphop-piger. Ja, vi kommer ind og fordeler afstanden rigtig godt på gulvet. Her har vi jo også haft pointturneringen. Og den blev vundet af Isabella. Nummer 2 blev Josefine. Nummer 3 blev Rebecca. Nummer 4 blev Nelina. Sammen med Victoria. Nadia. Og Sofie. Vi siger tak og tillykke til jer. Vi må sidde med alt det, vi er ude hernede i hjørnet.